Hjælp mig op. Hej, jeg er Extreme Belayed for Forsaken Gamers, og i dag vil mig og Chris Mik lave en ny video. Det er det custom map, der hedder Scarlet Monastery. Nogle af jer kender det sikkert fra WoW. Det er en instance, man kan komme i sådan cirka level 20. Så kom herhen, Chris. Ja. Lad være med smadre noget, kom. Der er en ulv der. Okay, hvis man går herhen, så kan man vælge Warrior, Tank, skorstræk DPS, Hunter, Range DPS og Priest. Healer. Og man kan spille 1-3 personer. Man kan nok spille mere, men det er de første. Skal jeg tage tank? Hvad tager du? 2 sekunder. De kan teleport det her. Okay, range kan snibbolde. Skal jeg tage tank? Jeg kan gå. Kan du ikke åbne? Der er spawn protection. Det tog sig kun heroppe der lige. Så burde du godt kunne. Jo tak. Kan du ikke tage tank? Jo, det kan jeg godt. Uha. Nogle syge ting. Fiskestang. What? Jeg har lige gjort det til nat, fordi jeg... Det gør det lige igen. Fordi så kan zombierne spawne. Det mener jeg nok også, der stod inde på deres hjemmeside. Splash potions. Jeg ved ikke hvad jeg skal bruge et kompas til, jeg tager det bare. Jeg har den map. Har jeg også. Den der var jeg ikke. Jepper. Lige 2 sekunder. Jeg tager lige en snibbold i stedet for det der. Hvad valgte du? Ulven, det skulle vist være min. Kan du finde den? Løb den ind i portalen. Tror jeg den gjorde. Okay, vi må ikke smadre blokke. Er den ude, tror du? Der er den. Seriøst? Sådan, så er den min. Så kommer ind. Så er vi simpelthen lige røget ind i raidet. Åh, du gav mig lige speed. Wee. Sådan, kom her, ulv. Let's do this. Det ser epic ud, det her. Okay, hvad er det? Åh, undskyld. Måske skulle jeg have taget PPA. Au. Min ulv, den gør fucking ingen skid. Jeg blev 30 minutter på pushplate, så der kommer ny som... Au. Ulven slår mig! Ja, den slog du. Høj, jeg kom til. Dør jeg. Dræber den mig. Okay, bare gå, kom ind igen. Kan du komme ind igen? Ja. Du gav mig strength. Jeg skal ikke tage min ting. Ej, nu er jeg stadig også alt mere XP. Der kommer nogle ting undervejs, du kan gøre. Du kan opkøbe. Ej, lad nu være. Nå, okay. Okay, jeg kan ikke. Det er kun til grund af specielt antal. Spændende. Ja, det er jo at sådan der. Jeg skal videre. Hvor er du henne? Jeg er på vej. Har du dræbt din ulv? Ups, det var min fejl. Jeg var lige ved at ramme dig. Skelet dernede. Nej, lad være med at gå ind foran. Jeg tænker lig. Med guldarmor. Enig. Jeg skal lige væk. Jeg synes ikke rigtig, min ulv kan hjælpe. Lyden der lægger lige en del. Vent lige 2 sekunder. Vi skal have træt på pressure platesene. Vent lige 2 sekunder. Jeg skal have noget liv. Slowness. Der er spawnet blaze, det er sikkert bossen. Den der hund, det lyder lidt rimeligt. Pas på! Hvad var det? Shit. Kister! Eller der er en blaze her. Jeg fandt en kiste. Fik en blaze. Jeg fik en hjelm. Og et nyt iron sword, vil du have det? Jeg vil godt have iron swordet. Ja.
Ligger der. Ja, okay. Din hund knurrer mig. Hvordan har de lavet det, sådan at den der ovn, den bliver ved med at brænde? Det er noget, du kan spawne. Nej, jeg har det. Nej, jo, det er sikkert noget, du kan spawne. Jeg kan give dig speed og swiftness her. Okay. Ja, okay. Kom. Du tog aldrig kisten, ikke? Ja. Der er en zombie. Jeg er level 5. Jeg er kun level 3. Ja, du døde også. Sprinter du lige? Åh. Jeg bliver ved med 30 på det. Okay. Og silverfish. Åh, pas på, jeg kan... Du poisonede mig lige. Undskyld. Slåede jeg dig også. Poisonede også, jeg sagde det. Fuck. Ej, er det ikke det der cape spider, der... Hjælp mig. Åh, jeg dør snart. Hjælp. Nøj. Det gør jeg ikke. Har jeg ikke et eller andet, løb. Dør jeg. Nej, jeg overlevede mit liv. Løb. Løb tilbage. Jeg har en fiskestang. Kom ind, slime. Det er taunt. Aha, jeg trak den af han. Hvad for en? Slimen. Og dræbte du den ikke også? Der flyver XP rundt om mig. Der er en slime til. De er her. Slime, de er vildt bugget. De bugger. Nej, den der her. Den er off. Hvor er så flæst? Oj! Er det lige ved at dø? Okay, de små, de kan ikke skade. Jeg tror, jeg kaster poison. Du ramte den. Jeg tror, jeg ramte den. Jeg kom til at dræbe din ud. Fuck dig. der ligger slime balls over det hele. Okay, musikken den passer måske ikke særlig godt til det her. Hvad er det, der slår mig? Hvad er det, der slår mig? Ah. Det er slime. Det bugger helt vildt med det der loft der. Eller er det bare mig? Fuck. Træf på de her. Nej, så sprunger du bare flere. Rundt og finde kister, rundt og finde kister. Der må være nogle kister rundt omkring. Au. Nå, mit svært er snart udløbet. Jeg spille det her tre player. Jeg tror det her tror jeg faktisk godt, jeg ved, hvem der har lavet. Jeg kender ret mange Minecrafter, eller hvad man skal kalde dem. Jeg fandt en kiste. Ja. Der er en bue med en hel masse pile, og så er der nogle jernsko og nogle potion of eller andet. Du kan godt tage de der potion. Nej, jeg vil godt have halvdelen af potionsene. Skoene vil jeg skulle have, og så den der bue der skal jeg selvfølgelig have. Ja, og så er der nogle en hel masse pile og sådan noget. Ja, og de der. Den bue der, den må du faktisk godt tage. Og så tager jeg nogle pile. Ja. Så tager jeg det resten. Okay. Den der hoved, den ved jeg ikke. Bare tage alle pilene. Har du taget nogle af de der regeneration? Jeg tog det halve af dem. Okay, lad os løbe. Nå, se om vi kan finde noget. Se, hvor langt man er. Lad os se, hvor okay, vi kan finde nogle flere kist. Her er der en kist, men... Og et gem, der er et... Vent lidt på mig. Jeg sidder i kamp. Det er små slimes, de var totalt ustående. Okay, jeg bryder reglerne nu, når jeg smadrer græs. Det gør jeg. Der er en kage og en ting. Eller vent lige lidt. Vi har slet ikke undersøgt det dernede. Det. Okay, det var så der. Det blev 5 bue. Eller nej, 6. Kom så der med en bue. Hvorfor kan man ikke få borreoler? Der var lidt 5. Ikke noget. Hvor er der også noget? Nej, jeg kunne opgradere. Yes, jeg kan opgradere. Kommer du? Jeg fik en bue i power 1. Kan jeg få en fører? Kan jeg? Der er noget bag os, Chris. Nej. Okay. Nu træder jeg på alle de her pusseplads, fordi jeg kan. Jo, kom nu, giv mig en 6'er. Vil du gerne... Hvad? Hvad? Enchantment.
Nu fik jeg en seed, på grund af, at jeg kom til sådan nogle græsige stykker. Okay, ups. Det er... Oh, fuck. Er det her meningen, at der store hul skal være her? Jeg har fundet et kæmpe hul i jorden. Hvad var der i den der kiste? En hjelm. Ja, en enderman. Okay, den kunne jeg godt høre, den der. Ja, jeg kan se et kæmpe hul i jorden. Er der været lige på mig, ikke? Jeg kan se... Ja, men jeg er lige herovre. Hvis vi rejoiner, så er der ikke noget kæmpe hul. Det er der nemlig ikke med mig. Her, der skulle godt være sådan en... Der skulle være sådan en miniboss. Der var et kæmpe... Hvor blev enderman af? Du var vist en miniboss. Jeg ved det ikke. Den der bliver dræbt af regnen. Jo. Ja. Jeg tror, vi har fået alle kisterne nu. Jeg er ikke sikker, men ja. Lad os gå videre. Så bare lige for det nat hele tiden. Okay. Vent. Nej. Jeg skal jo med. Nå ja, undskyld. Det er rigtigt. Kom, Alex. Det er lige hernede. Ej, lad være med at gå ind foran. Knockback. Ups. Det var mig. Alex. Okay, hvad så, jeg kastede potion? Jeg fik dem. Over mig selv. De er slukket og alt muligt nu. Og alt muligt. Åh, jeg drukner. Ikke med. Du er jo tank, du fandt helt stor på bue. Jo, fordi det er god bue. Død din slime. Mit svært er jo snart udløbet. Ja, mit det er ikke halvt. Min bue, den er næsten ikke brugt. Da jeg fandt ud af, at man kunne bruge pige eller svær, så... Fuck! Okay, prøv lige gå væk derfra. Jeg er sæt. Au. Sol, ja. Har du ikke noget mælk? Jeg skulle have haft en quiz. Mælk, hvad mener du? Mælk, det får på mælk. Og det er helt irriterende, det små ting der, de skubber mig ind i dig, og så slår jeg dig. Nej. Hvorfor spiller du med 30 af dem der? Ej, jeg havde de her små nogen. Hvor mange af de her slimes? De flyver bare. Vi skal videre her. Har du tjekket furnacen, så det kan være der noget i dem? Jamen det må vi ikke. Og nu dør jeg. Undskyld. Oh shit. Save me. Jeg fucking... Jeg dør, hvis jeg ikke kommer væk. Jeg skal slæbe. Sådan. Nu dør jeg, sikkert. Rigtig ind i det potion, så kommer ned og redder. Ej godt. Jeg står og gemmer mig. Jeg har en masse æble på mig. Godt. Jeg har liv. Der kom lige en. Ja. Fuld liv. Snibbolde. Hvor fanden har jeg fået snibbolde fra? Fuck det. De er små nu. De er ved med sprun. What's this? Ned her. Ja. Det skulle være sidste boss. Vent lige, jeg skal lige tjekke. Ja. Sidste boss. Vi er allerede færdige. Er du klar? Træls. Nej, nu må jeg trække ind endnu, jeg har ikke. Jeg sætter en kage. Det er svært, det er fuldstændig øde. Det kan godt blive nødig. Kage her, det var det dumme, du skulle sætte den herude. Okay, nej, vent lidt. Ups. Shit, jeg er herude. Står du ude fra den? Alec. Kom ind. Jeg sidder fast herude. Jeg kan stå og hjælpe dig herfra, hvis det er. Shit! Jeg kan ikke komme ud. Jeg kan ikke komme ind. Danmark! Ja. Ej, kill i mig. Jo, nu er der. Shit. Prøver. Jeg tror, det kommer mig. Herude fra. Ja, jeg overlede. Nej, slime. Nej, din spade. Ups. Du har ikke med vilje, du løb ind foran mig. Nej, du er bare det hele. Du har lige live videoen. Okay, her kan I så se, hvordan det ser ud udefra. Alec? Kommer du tilbage her til? Nu mister jeg mit svær. Jeg vil gerne have dit svær, men ja. Jeg er på vej. Men der var en eller anden spade, der ødelagde det hele. Nej, men du gik ind foran mig. Du startede med at ødelægge. Du trækker i håndtaget. Det var ikke vildt. Vi vandt. Du skal jo ikke vinde uden mig. Det har jeg gjort, for jeg droppede den alle sammen. Lad være med at gå derind.
Okay. Ødelæg den blok der. Vi bruger reglerne og ødelægger blokken. Fuck den blok. Bedre jeg den før dig. Ja. Hallo, lad være med at gå herind, det er mine ting. Ah, jeg dør. Ja. Igen. Ej, ja. Nu røg jeg ned i den her. Nu er jeg igen. Nu lader jeg alt det redstone der, altså. Lad være med. Åh, oh, hjælp. Hjælp. Blaze. Jeg prøver. Nej, nu stopper du her. Fuck. Jeg skrider efter Blaze. Du er bare nederen. Nu stopper du med at pille med noget. Okay. Så nu over i hjørnet. Jernsko. Du har også taget alt mit gear for fanden. Ikke med vilje, vi har alligevel vundet og så. Ja. Diamonds. Oha. Fuck ja. Yeah. Oh ja. Yeah. Jeg har taget det shit her. Jeg tog noget af det. Ja. Og. Wow, er vi ude nu? Skud og lege. Skud og lege med de her ting, vi har fået. Øjeblik. Nej. What? Jeg gør ingenting. Hvad laver jeg? Skal vi have en lille... Nej, en landmine. Lad os bare sige det. Nå, det her det var episode 1 af... Kosten... Hvad laver du? Hey! Jeg sat den med mere skier på. Hvad laver du? Ja, du prøver bare. Okay, stop. Vi sidder ikke sjovt længere nu. Lad være. Øj, jeg dør nu. Død. Nej. Nej. Nå, ja, okay, det var så inde på episode 1 af custom map med Extreme Violet og Grismik. Ej, jeg tror det bliver mest med mig, fordi at det kan også være, at der kommer nogle andre med end ham. For eksempel Samaha, Kutufan Blue. Hvem bliver det mon? Vi ses i næste episode. Farvel.